Mikrobitten kan også bruges som et kompas, og der vil vi gerne have den her mikrobit til at vise, om det er nord, syd, øst eller vest, vi egentlig står på. Og det skal den gøre for altid, så den skal vi stadigvæk bruge her. Derfor fjerner vi lige ved start blokken. Så skal vi have gjort sådan, at vi skal sætte graderne til at være noget med kompasretning. Og vi sætter den her, som vi ændrer til graderne. Og vi skriver grader her. Til netop at være den der kompasretning. Og den ligger under input. Der er nemlig en kompasretning, da den har et indbygget kompas i sig. Så nu sætter vi graderne til kompasretning. Og så skal vi have trukket en stor logik ud her. Som vil ændre sig efterhånden, alt afhængig af, hvordan vi vender os. Så vi kan lige tage den her ud. Og den kommer vi til at modificere lidt løbende. Så nord vil vi gerne have til at vise først. Og nord, det er så, hvis den er under 45 grader nord. Og det kan vi lige gøre på den måde, at vi, hvis, og så skal vi lige trække en anden ud, der hedder hvis. Vi trækker lige den der ud. Hvis graderne, og så går vi lige under vores variabel, som er graderne. Hvis graderne er mindre, hvis graden er mindre end 45, så skal den så vise nord. Og så nu kan vi lige tage den her, hvor vi skriver en vis en streng her. At så skal den bare vise et nord. Og det er end for nord selvfølgelig. Ellers hvis, nu der skal vi lige trykke på det tandhjul der. Ellers hvis, så skal vi have graderne, hvis nu de er mindre end 135 grader. Grunden til, at det er 45 og 135 og 225 og 315, det er fordi, det er lige det tal, der er lige præcis imellem 0 og 90 og 180 og 270 og 360. Det er en anden forklaring, man kan få ved at spørge sin lærer. Men vi skal have, ellers hvis, skal vi have den samme logik ind. Den trækker vi lige ind her. Hvis graderne er mindre end 135 grader, så skal den vise strengen. Og nu vil jeg gerne have skrevet et ø her, men det, jeg tror, det kommer til at se lidt skørt ud faktisk. Så vi laver lige et stort O for øst. Og der ved I godt, at det er øst. Så skal vi have en else if ind igen her. Den smider vi ind der. Vi skal have en ny logik, hvor variablen grader, hvis den er mindre end 225, så skal den vise strengen, som bliver syd. Og den sidste, else if, kommer ind her, med logikken, at hvis graderne er mindre end 315, så skal den vise strengen, der hedder vest. Og ellers så kan den sådan set vise den streng, som vi kalder for nord. På den måde, så har vi lavet vores eget kompas, alt afhængig af, hvordan man vender og drejer sig med mikrobitten. Held og lykke med det her!